Skal det med mel i til 4? Hvad sker der? Det skal vi gøre. Skal jeg flere boller? Der er mange boller. Kan du få melet op? Hvad skal ned i? Bærer du boller, Sofia? Hvad sker der? Og hvad er det for noget? Sådan, ja. Må putte lidt mere i? Nej. Nå. Må ikke få ske? Den sidste ske. Så...